Babyen er oppe i sommerpladsen. Babyen, sådan kalder svæveflyverne det elegante lille plan, der kredser rundt over det dejlige landskab ved Bjergsted mellem Jyderup og Kalundborg. Vil I med op? I er velkommen. Dansk Svæveflyverunion har slået lejr ved Bjergsted for at afholde begynderkursus for klubbernes nye medlemmer. Det første svæveplan, de kommer op i, er skoleglideren. Sådan fungerer styregrejerne. De forstår, at planet altid vil hælde i samme retning, som pinden bevæges. Sideroret betjenes med fødderne sådan. Planet startes med et gummitov, der gøres fast i næsen på planet, og virker som en kæmpemæssig slangebøsse. Olsen skal op på sin første start. Det bliver kun en kuretur hen over grønsværet. En af unionens instruktører giver ham den sidste olie, 4 mand i halen. Instruktøren kommanderer, løb! Og de løber, og derefter slip, hvor de slipper, og Olsen får sin luftdåb. Han drejer sideroret, det må han ikke. Det første man skal lære er at flyve lige ud, og om igen. Denne gang skal han lidt mere fart på, så han kan hæve sig 1 meter over jorden. Træk nu ordentligt til. Og så slip! Sådan! Det var meget bedre. Det skal de nok få lært, Olsen. Møller starter med den anden skoleglider. Nu trykker han pinden frem og går på næsen. Sådan en kalder man petroleumsborer. Slangebøssen spændes igen. Nu skal vi se en ordentlig landing. Pinden skal under flyvningen holde så roligt som muligt. Så rend nu ikke fotografen, således at planet holder flyvehastigheden og sætter sig pænt og blødt sådan. Vi går nu lidt højere op af skrænten, for nu skal Bang ud, og han er mere øvet. Han skal ud på en lidt længere rejse. Nå, hvor man han skal hen? Hov, hvor skal de hen, Bang? Hvad har de at gøre ude på landevejen? Nej, ved de nu hvad, Bang? Sådan en landing kan man virkelig ikke være bekendt. Især ikke, når den bliver filmet. Om igen. Sådan ser verden ud set fra flyverens plads. Det er naturligvis ikke planets fart i forhold til landjorden, men i forhold til luften, der er det afgørende. I modvind stiger det derfor højere og holder sig længere i luften. Når de er udlært i gummitovstart, rykker de fra A op i B-klassen og får lov at flyve de såkaldte overgangsplaner. De fleste af dem bygger svæveflyverne selv. De går og pukler i værkstederne hele vinteren, og her er resultatet. Den har kun kostet ca. 1200 kroner at bygge. Men nu skal den også prøve højstarten. I stedet for gummitov anvendes her et motorspil, der er anbragt et par 100 meter borte. Denne lastbil, der er indrettet som spil, drives af flaskegas. Spillet trækker med en wire planet op mod vinden til en højde af 100 eller 200 meter. Han stiger og stiger, og så udløser flyveren wiren, der falder ned, og så vender han om og flyver med vinden tilbage til sit udgangspunkt. Når han er nået tilbage dertil, vender han endnu en gang og lander elegant op mod vind. Unionen har også en kakkelovnsbil, der er indrettet som spil. Hvis svæveplanets udløsningsmekanisme skulle svigte, vil wiren rive planet ned, medmindre den i god tid bliver kappet over. For dette tilfældes skyld har man indrettet en wiresaks, der betjenes fra vognens førersæde på denne måde. Wiren sættes i en skoleglider, der skal op i højstart. Vi går med op. Flyveren udløser wiren med en fer, der er anbragt på pinden. Nu! Og så svæver vi frit i luften. Så nej, pas nu bare de deres arbejde, Larsen. De har en dyrebar last ombord. Vi er nu oppe i et par 100 meters højde. Frisk luft, god udsigt, og man får lyst til at blive her hele dagen. Men desværre er der jo andre, der skal op. De står allerede dernede og tripper og venter på os. Nu må vi vist hellere se og komme ned igen, og så kommer det spændende punkt, landingen. Pas nu godt på, Larsen, jeg har kone og 3. Det gik godt. En baby, eller for at være korrekt, et plan af Grunau baby-typen, går op i højstart. Han stiger og skal op i det sædvanlige par 100 meters højde.
Vejren udløses, falder til jorden, og han svæver frit i luften. Her er Danmarks flotteste svæveplan, olympiadeplanet Meisen. Det er de meget stolte af svæveflyverne. Han prøver det, man kalder skræntflyvning. Det vil sige, at han søger at udnytte de opadgående luftstrømme, der opstår, når det blæser ind imod en høj skrænt. Men opvinden er ikke stærk nok. Luften kan ikke bære. Han tager på højde og må lande. Meisen har bremseklapper, der letter landingen. Han har dem slået ud. Nu trækker han dem ind og slår dem ud igen og lander. Nu blæser det friskere, og vinden står lige ind mod skrænten. En baby går op for at prøve skræntflyvning. Efter at have udløst vejren, vender han om og flyver hen til skrænten. Hastigheden over skrænten ligger omkring 50 km i timen. Læg engang mærke til, hvorledes planet stiger. Nu. Og nu. Og nu. Og en gang til. Nu. Ved at flyve frem og tilbage i 8-tal, kan flyveren blive i luften, så længe vinden holder sig. Danmarksrekorden er 12 timer. Verdensrekorden i distancesvæveflyvning er 762 km, og højderekorden 9200 meter. Får de ikke lyst til at svæve rundt oppe mellem de hvide sommerskyer og se deres smukke land fra oven? Prøv det. Hvis de engang vil lære at føre en rigtig flyvemaskine, er svæveflyvningen en glimrende forskole. De lærer at finde dem til rette i luften, og de forbereder dem til den dag, da privatflyvemaskinen er hver mands eje. Svæveflyvningen kalder på dansk ungdom.